Jeg hedder Daniel Kielstrup, jeg er 31 år, og jeg er Head of Sales her i Superb. Superb er en all-in-one platform til restauranter, som samler alt data og alle systemer, en restaurant skal bruge. Så vi samler booking, kasse, betaling og mange andre ting, som enhver restaurant skal bruge. Det har været yderst effektivt for os at bruge Risica på den måde, at vi har en løsning, som er super oplagt til nye restaurantåbninger. Så hvis vi kan komme ind og snakke om at samle alle deres systemer, så kan de ligesom få ro på den del tidligt i processen og koncentrere sig om alle de andre super vigtige ting. Så det er meget værdifuldt. Vi får selvfølgelig en ny kunde, men de kan ligesom få ro på hele systemdelen. I Risica der trækker jeg lister ud, hvor jeg segmenterer og filtrerer på den data, der er mest relevant for mig og for Superb, som er website, telefonnummer, hvem er ejerne. Så trækker jeg den data ud, og det kan vi så bruge målrettet i vores prospecting til at finde restauranterne tidligt. Vi har med Risica fundet over 100 nye restaurantåbninger igennem det sidste år, så det har været en game changer for os.